Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg vil filme en julevideo, som I måske kan fornemme lidt. Jeg elsker at pynte op til jul, og jeg har fundet Godsets gamle julesweater frem, og så kan vi rigtig hygge her i december måned. Jeg ved, jeg er lidt sent på den, fordi den her video kommer til at handle om min julegave ønsker, men jeg tænkte better late than never, eller hvad fanden man siger. Fordi man kan altid få en inspiration, hvis man skal bytte nogle gaver, eller er lidt sent ude med at købe julegaver, så er det bare rent inspiration. Jeg elsker selv at se de her videoer, jeg elsker at se, hvad folk har fået julegaver, jeg elsker at se hauls, så derfor tænker jeg, at det var oplagt, at jeg selv lavede den. Service info. Jeg får min bøjle af inden for de næste 2 måneder, og jeg er så excited omkring det. Hvis du nogensinde har haft bøjle på og ved, hvor forfærdeligt det er, så smid lige et like af min lidenhed, fordi jeg har snart haft det her på i over 3 år, og det... jeg hader det. Jeg tror også, det er derfor, jeg ikke har været så aktiv på YouTube, fordi jeg er ikke så vild med at embrace mit ansigt på den her måde. Jeg hader det. Tilbage til videoen. Jeg bruger, som alle andre, tænker jeg, så bruger jeg ønskeskyen. Jeg har brugt den i sindssygt mange år. Jeg synes, den er genial. Og jeg plejer egentlig altid at putte alle mulige ønsker ind i alle mulige prisklasser. Så kan folk jo selv vurdere, hvad de vil give mig. Det er lidt nederen, fordi nogle gange så finder jeg nogle rigtig gode tilbud på Black Friday, så putter jeg det på min ønskesky, og så kan jeg lidt fornemme, at folk ikke køber det her tilbud på Black Friday, så de betaler ligesom fuld pris, og det synes jeg bare er galmathias. Lad os tage det fra en ende af. Jeg har simpelthen ønsket mig en LED-lysbar, som vil passe perfekt ud i vores køkken, fordi vi har et lille køkken, og der er ikke så meget lys. Og så har vi en hylde, så det er sådan en trådløs, du bare lige kan klistre op, og så skal du tage den af og lade den op. Den vil passe sygt godt ind til vores køkken, fordi det er der, vi altid står og laver mad, og der er ikke særlig godt lys derude. Det er sådan en meget praktisk ønske, voksen ønske. Så faldt jeg over et Black Friday tilbud. Jeg har faktisk ønsket mig det her i mange år. Jeg synes bare, at den fulde pris er lidt dyr, så jeg lagde den ind til Black Friday, og det er Julia Sofias fulde kollektion af hendes børster. Jeg har brugt Nilens jordbørster i mange år, men de der små hår, de falder altså af, og det er altså nogle ret dyre børster, så jeg tænkte, sådan en komplet børstesæt kunne være lækkert. De kostede 400 kroner under Black Friday. Nu tror jeg, de koster 900.000, et eller andet, jeg ved det ikke. Så jeg synes, det var et godt Black Friday tilbud, men jeg tror ikke, min familie har købt det under Black Friday, hvis de har købt det. Så har jeg ønsket mig en vippe conditioner plus serum, fordi jeg har sygt lange vipper, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, og jeg får dem bukket. Og når jeg får dem bukket, så ligner det seriøst falske øjenvipper, så jeg bruger den her conditioner og serum virkelig fedt til mine vipper, og så holder dit last lift sygt lang tid, hvis du plejer det med conditioner. Så har jeg ønsket mig en sovemaske i silke, og jeg har haft så mange sovemasker igennem tiden, for jeg prøver at finde den perfekte sovemaske. Den, jeg har lige nu, er sort, og ligner den her. Den er sygt god, den jeg har. Min næse er bare for stor, så der kommer ligesom lys ind her. Så det vil sige, at den, jeg ønsker mig nu, er ligesom forlænget hernede, så jeg tænker, at den vil være perfekt. Så har jeg ønsket mig et digitalt kamera. Egentlig så har jeg jo et. Jeg har et Canon G7X, tror jeg. Men det her, det skulle være sådan en mini-et, og så synes jeg bare, det kunne være vildt hyggeligt sådan til begivenheder, for eksempel til fødselsdage eller til julefrokoster. At man ligesom har det der kamera, man tager billeder af, fordi det giver bare en anden vibe, end når man sidder og bruger sin telefon. Også fordi jeg bruger aldrig min telefon, når jeg er social. Altså det er derfor, jeg ikke har lagt noget på Instagram i de sidste 12 måneder. Det er fordi, jeg blev virkelig, virkelig god til at lægge min telefon fremme, men på bagkant synes jeg, det er lidt ærgerligt, at jeg ikke har nogen minder fra de situationer, jeg har været i. Så det her kamera, som jeg ønsker mig her, Kodak, det skulle være ret lille. Det er også sådan, at man bare kan have i tasken. Og så er der flipskærm. Det synes jeg er meget hyggeligt. Fordi jeg har givet mit gamle kamera, fra da jeg var helt ung. Jeg har så et kamera, der er 15 år gammel. Det har jeg givet som min søster. Og det er så lille. Det er så Canon. Lille bitte kamera. Og det er bare den fedeste vibe, når hun går og tager billeder med det. Så bliver jeg misundelig. Så må jeg jo have mit eget også. Så har jeg ønsket mig nye hovedpuder. Mig og Godset har snakket om i lang tid, vi gerne vil have nye hovedpuder. Så jeg fandt sådan nogle, hvor man ligesom kan have armene i dem. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men de er sådan specielt formet. Og jeg tænkte, det var ret godt, også fordi jeg har haft skulderskade, siden jeg var 18, og jeg har døjet helt vildt meget med mine skuldre, og jeg går ret intensivt til kiropraktor, fordi at, den gider bare ikke sådan blive ordentlig. Så jeg har ønsket mig 2 af dem. Jeg tror også, det var Black Friday tilbud, så jeg ved faktisk ikke helt, hvad standardprisen er. Det var noget, man kunne få 2 for et eller andet nu. Det tænkte jeg, det kunne være ret lækkert, også fordi vi trænger til nye hovedpuder. Vi har haft de samme hovedpuder i 6 år, har jeg lyst til at sige. Så har jeg ønsket noget andet til min seng. Altså, det er meget sådan sovetema, men jeg går meget op i min søvn, og jeg har brug for min søvn, og det har været lidt hektisk med min søvn siden. Jeg har bare altid haft svært ved at sove og så videre. Men vi trænger også sygt meget til en ny seng. Den seng, jeg har, det var en, jeg købte, da jeg var teenager, fordi jeg flyttede hjem til min far. Så det er en rigtig gammel seng. Så har jeg så sidenhen fået en ny topmadras med sådan noget memory skum, så det er luksus. Men man kan godt mærke fjederne, den trænger simpelthen til at blive skiftet ud. Og mig og Godset kiggede på en ny seng her i sommers, og så overvejede vi at købe en helt ny seng til 10.000 kroner, men det sagde sørme også mange penge. Så derfor tænkte jeg, at vi køber da bare en springmadras, altså den der tykke madras, fordi understillet er jo lige meget. Det er jo bare sådan noget træstel. Så hvis vi køber en
springmadras, tror jeg det hedder. Så er det jo 1.500 kroner, er det jo billigere end at give 10.000 for en helt ny seng. Så jeg tænkte, det var en ret sådan økonomisk god opgradering af vores seng, for jeg synes 10.000 er måske lige møg. Så er det spændende at se, om jeg kan få den i julegave, eller om jeg får den i julegave. Så jeg ønskede mig noget helt vildt billigt, sådan noget vippebukker, fordi den er ret smart. Den har sådan nogle små børster, som ligesom adskiller vipperne, når du bukker dem. Så det synes jeg var ret nice. Så jeg ønskede mig noget andet, det er også noget med sovning. Det skulle være nogle ørepropper, hvor de samtidig kan spille musik. Jeg tror faktisk, de kan spille noise cancellation. Men vi har den problemstilling herhjemme, at Gusse han snorker sindssygt. Altså vi sover faktisk i hver vores rum, fordi han snorker så meget. Og når vi bor på hoteller, så booker jeg fandme nogle gange 2 senge. Jeg sover helt vildt let, og Gusse snorker helt vildt meget. Så det er jordens dårligste kombi. Jeg synes dog, de er lidt dyre, og jeg er lidt skeptisk omkring, om de virker, fordi jeg er også meget sensitiv med ørepropper. De må simpelthen ikke være for hårde. I nat havde jeg nogen i. De var alt for store, men mine mindre, de er altså gået i stykker. Så jeg var desperat. Jeg startede med at gå i seng uden ørepropper, så vågnede jeg efter 3 timer, for jeg kunne høre Gusse i det andet rum snorke så voldsomt meget. Så har jeg ønsket mig en nejlak, fordi jeg laver sådan noget gel-lak. Nej, det hedder det ikke. Gel-lak. En ny farve kunne altid være lækkert. Og jeg har bare ikke lavet min negl i 117 år, så de er så grimme lige nu. Jeg synes, det er helt pinligt. Så har jeg ønsket mig en sengekappe, fordi det synes jeg bare er mega... Det er faktisk meget sådan noget sovetema, jeg kører. Det er helt vildt meget sådan noget med enten øjenvipper og øjen, eller sengen, jeg kører tema. Men jeg synes bare altid, det er hyggeligt, når en seng har en sengekappe på. Det får den bare til at have sådan lidt hotel-vibe, og det bliver bare vildt nice. Det er da godt nok lidt dyrt, 400 kroner for en sengekappe. Det synes jeg er mange penge for et stykke stof, der egentlig ikke rigtig har noget formål. Så er vi nede i noget praktisk, så har jeg ønsket mig, fordi vi har i forvejen noget raw, tror jeg man siger, guldfarvet bestik. Vi har bare så kun til 4 personer. Så jeg har ønsket mig sådan lidt en stor mængde, fordi jeg bruger det der guldfarvede bestik, når vi har gæster. Og nogle gange så har vi mere end 4 gæster, og så passer det ikke. Og så det er meget nice lige at få stokket op, så man har noget sådan noget gæstebestik. Jeg ved ikke, om det er meget voksen sagt, men det synes jeg er hyggeligt. Så jeg ønsker mig nye skærebrætter, fordi at vores skærebrætter er grimme og træls, og de trænger bare til at blive skiftet ud. Så det er egentlig bare en mega voksen gave. Så har jeg ønsket mig låger til vores klædeskab. Og der skal man bruge 2 forskellige størrelser, fordi vi har pakskab, men vores pakskab er 75 cm bredt. Så det vil sige, at man skal have et 25 cm skabslåge og en 50 cm skabslåge. Og det er egentlig noget, man godt selv kunne købe, men jeg tænkte, hvis nogen vil give mig det i julegave, kunne det fandme være nice. Fordi at det får det bare til at se lidt bedre ud, i stedet for at det er et åbent skab med tøj, der hænger ud. Jeg er bare fornæret til selv at købe dem. Så har jeg ønsket mig en sort trøffelsalt fra Wagyu-Pusher. Jeg så den blive anbefalet af en eller anden. Altså den har også været på min ønskeliste i sådan et år. Jeg elsker trøffel. Jeg kan bare ikke så godt lide rigtig trøffel. Altså sådan, hvis du får pasta med rigtig trøffel, det synes jeg ikke smager lige så godt. Fake trøffel kan jeg gøre, eller sådan. Jeg ved det ikke. Jeg elsker trøffel, men jeg er også mega sippet omkring min trøffel. Så jeg tænkte, det her det var lækkert. Og så har jeg ønsket mig noget, jeg selv synes, der var smart. Gustav var sådan, hvad fanden er det, du har ønsket dig? Men det er simpelthen en helt flad vandflaske. Ja, en lille bitte vandflaske, jeg kan have i min crossover-taske, som jeg har med på farten. Så det vil sige, at jeg er sådan en, der drikker rigtig meget vand, og jeg drikker væske hele tiden. Så kunne jeg have en vandflaske i tasken, i stedet for at gå og købe, og sådan helt flad. Og så tænker jeg, at den kan være i min taske, fordi den skulle heller ikke være særlig stor. Det synes jeg var mega smart. Så det er egentlig faktisk de ting, jeg ønsker mig til jul i år. Så har jeg selvfølgelig også på ønskeskyen sådan nogle private ønskelister, hvor sådan, hvad jeg ønsker mig selv, med møbler og så videre, og en pyjamas og sådan noget. Men det er ting, jeg altid sådan, eller inspirationslister har jeg også. Hvis jeg ser noget, jeg synes, der kunne være fedt til lejligheden, så putter jeg det derind. Så har jeg for eksempel 4 forskellige stole, så kan jeg sådan vurdere, okay, hvad for en stol synes jeg så er fedest. Sådan inspirationslister. Lidt ligesom Pinterest, bare inde på ønskeskyen. Jeg har faktisk tænkt over en feature, jeg synes, der kunne være mega nice, hvis ønskeskyen gjorde det. Jeg ved ikke, om man kan, eller om det er bare mig, der ikke kan finde ud af det. Men for eksempel, hvis nu man ønskede sig en stegepande, og man i princippet var lidt ligeglad med modellen. Det kunne være nice på ønskeskyen, hvis man kunne skrive en stegepande, lige meget hvilken, eller toilettask, lige meget hvilken. Så man kan linke til en, men så skrive, det behøves ikke være den her, jeg har linket til, bare en. Kan man det på ønskeskyen, så må jeg gerne lige informere mig, fordi jeg ved det ikke. Jeg tænkte bare, det kunne være nice, fordi nogle gange så finder man et sygt godt tilbud på et eller andet, som man ved, nogen ønsker sig, men det er bare ikke lige det mærke, de ønskede sig. Så kunne det være nice at vide, om de faktisk i princippet er ligeglade med, hvad mærke der de får. Det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg håber, I hyggede jer. Jeg gjorde det i hvert fald. Skriv gerne, hvad I har ønsket jer til jul. Jeg elsker at få inspiration, og så håber jeg egentlig bare, at I får en fantastisk juleaften. Jeg synes, det er en hyggelig tid, en kaotisk tid, men hold fast, jeg elsker også at give gaver til folk. Så det glæder jeg mig ekstra meget til. Hej, vi ses på den anden side, eller bare i min næste video.